Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du opretter en fondsliste som pdf. Dette forudsætter, at du allerede har oprettet en eller flere fondslister under mine fonde. Der henvises til instruktionsvideoen med titlen "Sådan gemmer du en fondsliste", hvor du kan lære, hvordan du opretter fondslister, hvis du endnu ikke har prøvet dette. Det første du skal gøre er at logge ind med dit brugernavn og password. Dernæst skal du trykke på knappen "Mine fonde" øverst i højre hjørne, hvorefter du kan se dine gemte fondslister. Herefter skal du markere en af dine lister og klikke på knappen "Lav pdf". Så dukker der et vindue op, hvor du kan skrive nogle korte informationer om projektet. Først titel på projektet, så dit navn, organisation og eventuelt en kort beskrivelse af det projekt, listen omhandler, eller en besked til den person, som du ønsker efterfølgende at sende listen til. Til sidst trykker du på knappen "Download", og pdf'en kan enten åbnes eller downloades på din computer. Du kan nu f.eks. sende den ud til relevante personer per mail, læse den på din iPad osv. PDF'en består af en generel forside. På side 2 er der de oplysninger, som du indtastede i det foregående vindue. Dernæst en indholdsfortegnelse. Og endelig en beskrivelse af de enkelte fonde for fondslisten. Det var en grundlæggende gennemgang af, hvordan du opretter en pdf ud fra en fondsliste. Se flere instruktionsvideoer i videosektionen under e-learning, herunder hvordan du opretter fondslister.